Og så har vi en tradition her til Zulu Awards, og det er, at vi har en udsendt medarbejder, og det er Thorkild Dahl, som lige nu står inde på Hovedbanegården i København. Og jeg ved ikke, at du... Ja, der er i hvert fald et billede. Over til dig, Thorkild. Tak skal du have, Jonathan. Jeg står her på Københavns Hovedbanegård og skal i gang med en rigtig stor undersøgelse. Jeg har nemlig tænkt mig, at i år skal vi finde intet mindre end den ægte Zulu-ånd. Mange har sikkert spurgt sig selv, hvad er Zulu-ånden? Og det er den, vi vil finde. Det lyder spændende. Ja, jeg tror også, det bliver rigtig spændende. Jeg er faktisk 20-startet en lille smule. Jeg har nemlig spurgt et udvalg af danskere om, hvad er Zulu-ånden for dem? Prøv at kigge med her. Hvad er Zulu-ånden for dig? Zulu-ånd. Hvad den er for mig? Det er et svært spørgsmål. Ja, det vil jeg så det. Det er op at køre. Det er sjov og blad. Det synes jeg bestemt ikke. Zulu. Der er ikke Zuluer, de her, de ligger dernede. I Afrika eller sådan noget? Zulu-ånden for mig er søndag morgen, når det er sådan lørdag aften og været hård. Det siger mig egentlig ikke rigtig noget. NFL, cheerleaders. Det er altid dejligt at lige se, hvor unge damer hoppe rundt med store patter. Jeg synes, den er lidt primitiv. Som man sikkert fornemmer, så er alle ikke enige om, hvad den ægte Zulu-ånd er. Men jeg giver ikke op. Jeg fortsætter ufortrødent med at finde den ægte Zulu-ånd. Ja, tak til Thorkild Dahl. Det bliver rigtig spændende at følge med i løbet af aftenen.